Velkommen til introduktionen til effektiv håndtering af og arbejde med inspektion på legepladser. Velkommen til fokus på den professionelle tilgang til legepladsens sikkerhed. Kort fortalt, så er der 4 kategorier af inspektioner, som alle er lovpligtige. Dette i henhold til bygningsreglementet paragraf 368-67. De 4 kategorier er 1. Den årlige hovedinspektion, 2. Den kvartalsvise, 3. Den daglige og 4. Efterinstallation, som udføres efter installation af nye legeredskaber. Hvor udarbejdelse af den årlige hovedinspektion og efterinstallationsinspektion kræver en kvalificeret legepladsinspektør, der er der mulighed for, at kvartals- og daglige inspektioner udføres af personer uden speciel uddannelse. Vores mål har været at gøre det muligt for personer med ansvar for sikkerhed på legeplads at færdiggøre, aflevere og dokumentere en professionel inspektionsrapport på en enkel og effektiv måde. Dette kan vi tilbyde via en elektronisk formular, som udarbejdes af vores inspektør under den årlige legepladsinspektion og deles med vores kunde via e-mail. Formularen udfyldes af den ansvarlige for legepladsens sikkerhed. Dette sker på en iPad, og rapporten gemmes i skyen som dokumentation for dens udførsel, helt som lovgivningen kræver det. At udfylde inspektionsskabelonen kræver en iPad. På iPad skal installeres en app, som hedder PDF Ekspert. Prisen for en skabelon per legeplads er 500 kroner, som opkræves på samme faktura som den årlige inspektion. Vi tilbyder assistance til opsætning af iPad og eventuelt tilknytning til en struktur for journalisering i skyen, som afregnes efter forbrugt tid og eventuelt kørsel. Præsentation af skabelonens forside. Når kvartalsskabelonen modtages, der er den forberedt med tekst og billeder. Personen, som udfylder skabelonen, skal kun indsætte sit navn og dato for udarbejdelsen af rapporten. Præsentation af skabelonens efterfølgende sider. Hvert legeredskab er anvist med et billede, svarende til billederne i den årlige inspektion. Hver legeredskab har angivet et antal elementer, som skal kontrolleres. Hvert element er angivet med den relevante tekst, som anviser, hvilke kontroller der skal udføres. Der sættes flueben ved elementer, som er kontrolleret. Ved eventuelle fejl angives dette med et klik, som anviser et rødt felt om behov for service. Tak for, at du har set med. Det er vores håb, at vi kan bidrage til, at du på enkel og effektiv vis får udarbejdet kvartalsrapporter i fremtiden og samtidig indfrier myndighedernes krav.